Ja, så er vi så fat i enden her, og du har jo så her i en periode prøvet at være frivillig herude. Hvordan har det været? Det har været hyggeligt. Det er jo en sød menneske i det omfattende vis. Ja. Og så skal du så prøve, og nu skal du så videre i livet, kan man sige. Nu er det sidste dag herude i dag. Hvordan bliver det så at skal videre? Jamen, det bliver udmærket. Skal vi ind og prøve noget nyt? Ja. Hvad skal du så lave nu? Jeg skal ind ligge i Klostergade, noget der hedder Foreningsbutikken, hvor blandt andet finder glæden her til, hvor jeg skal lave en hvor jeg skal tage billeder på en masse foreninger og nogle deres arrangementer. Okay. Tror du så, du kan leve af det? Nej, fordi det er jo ikke noget, jeg skal leve af. Jeg har også en pension, så det er jo først og fremmest frivilligt. Ja. Og så skal jeg også, hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er et sted, hvor man lærer at skrive jobansøgning. Og så kan det være, at finde noget, jeg kan få tjene nogle penge på, men det er jo ikke noget, jeg kommer til at leve af nogensinde. Nej. Men hvad har så været det sjoveste, du har prøvet, mens du har været her på avisen? Det må være, da vi var inde i Ridhuset til anderledes torsdag. Og hvad så har været det dårligste, synes du? Det har været, der ikke har været så meget igen at lave. Sådan er det jo. Men så når du nu sådan holder her, tror du så, du kommer til at savne nogen af os? Det gør jeg da, jo søde mennesker. Ja, og så har vi ses en gang imellem. Nogle gange jo. Måske på Sølund kan det jo godt være, at vi kunne, ja, kunne høre dig til at tage nogle billeder eller sådan noget. Det jeg skal i hvert fald til Sølund, så jeg kunne godt ikke kunne få nogle billeder alligevel. Ja. Men så vil vi bare sige tak, fordi du har været her den her periode, ja, og så kan du ikke komme over.